Hej YouTube og velkommen til den første gaming video her på kanalen. I dag har jeg bestemt mig for at vi skal spille noget Call of Duty Ghost game. Run game. Fordi det er noget jeg har brugt mange timer på at spille, fordi jeg synes det er pisse sjovt. Og jeg sidder faktisk tit og hygger mig med det med nogle venner, fordi vi faktisk har det ret så sjovt i gun game i Call of Duty Ghost. Hvis I synes min stemme sådan lidt irriterende, ja okay, jeg ved jo ikke så hvordan min rigtige stemme lyder, fordi I faktisk kun oplevede, når jeg snottede. Jeg er snottet, fordi jeg har fået kyssesyge, og det er ikke fordi jeg kysser med damer, og det er bare en eller anden, der lige har smittet mig, hvor jeg, ja, helt tilfældigt, hvor man lige kommer gående ud på gaden, så, og så får man det. Men ja, jeg har fået kyssyge, og det er virkelig irriterende. Og jeg undskylder, min stol den knirker. Jeg tror, jeg ønsker mig at købe en eller anden ny stol. Shotgun for the win. Men ja, jeg spiller gun game i Call of Duty, og vi har prøvet at se, om vi kan vinde, men det gør jeg aldrig. Der er altid nogen, der er mega hurtige. Så... Yes. Så er det bare lige om vi kan finde den. Om vi kan finde ud af rammen. Men ja, jeg er snortet på grund af den sygdom der. Og jeg glæder mig virkelig til at den, ja, forsvinder, men det kan gå op til en måned. Gik og helt i chok, da jeg fik at vide, at det kan tage så lang tid. Man bliver virkelig træt, men den gør så, at man føler sig hurtigt træt. Og det er jo træt, hvis. Fordi her sidst, der var sammen med nogle venner til lagen. Og det var virkelig pinligt, at jeg skulle gå tidligere i seng end de andre, fordi man føler sig sådan træt. Så det er slet ikke lige så sjovt at være til lagen. Pisse, jeg håber det, vi fik dem væk. Men det gjorde vi desværre ikke. Og nogle sniper. Fik vi lige nogle par stykker. Pis. Hvad ligger vi på? Vi ligger sgu på første. Det er mig, der hedder Jytte, sagde et random navn. Jytte. Jeg tror, jeg er så en dame. Det kunne vi være. Lol, så får han også. Sørens også. Det kunne være fedt, hvis I vandt. Hvad skete der lige for det? Pis. Hvad fanden er det for en rulle, Marie, vi lige har fået her, mand? Hvor er der lige der? Så... det døde han ikke engang af. God damn it. Så sprang han lige i luften. Men ja, jeg kan virkelig godt lide at spille Call of Duty Ghost. Det vil jo være nogle par stykker videoer af. Men nok ikke kun gun game, og lidt forskellige andre match modes. Eller game modes. Og jeg skulle lige... Hvad fanden er det for et sigte egentlig? Det sigte kan være da syg. Det forvirrer totalt. Lol, han stod bare stille. Det var lige en AFK. Vi skal lige have vundet den her. Vi skal spille der for at vinde. Så selvfølgelig skal vi da vinde. Og yes, fik jeg ham. Shotgun. Jeg er virkelig dårlig til shotgun. Jeg tænkte han skulle bare, og så gik vi i et level. Jeg tænkte bare, at hun skulle ikke nå at lade. Fordi hvis hun kom til at lade igen, så var vi døde, så hun bare sprang os i luften.
Det er tæt, det her. Åh. Så en knife. Goddammit. Jeg mener nok, det er det sidste. Det kunne være mega fedt, hvis vi lige kunne nå knife en. Nå. Godt så, godt så. 17. Hvorfor sluttede det ikke, da jeg fik en før? Vi vandt. Jeg tænkte bare, vi skulle skynde os. Fuck. Ja, Judas sådan der. Han blev mad. Jeg ved ikke, om det var ham, vi fik. Men jeg tror nok, det var ham, der blev last killed af mig. Men vi nåede det med 1 kill. Og jeg gik i level 31. Eller var det... Må jeg se. Jeg er level 31. Og så vandt vi simpelthen. Jeg vinder virkelig ikke tit, fordi jeg er slet ikke så god. Men det var vores dag lige i det her game. Eller det var vores game. Og det gik det ret så godt. Det var den her video for den her gang. Og jeg håber I nåede den her første gaming video. Og jeg synes det var et pisse sjovt game. Og jeg havde det pisse sjovt. Det var pænt sjovt af ham der. Han flippede sådan lige. Fuck, skrev han. Jeg havde op de last kill, det gør jeg. Men ja, jeg håber I nåede den her video. Og vi ser med i de andre videoer der kommer. Men ja, vi snakkes. Moin folks.